de to unge mennesker, som begge to deres eget liv, virker ikke til at have noget med hinanden at gøre. De pårørende til de to afdøde har heller ingen bud på, hvorfor netop de her to personer skulle gå i døden sammen. Tror du, de kendte hinanden? Jeg er uden handling eller ord. Jeg er intet. Vent uden ham. Jeg vil give alt for at få ham tilbage igen. Du skal ikke røre mig. Hvorfor er du ikke vred? Jeg vil have, at Gud skal tage mig i stedet. Du er her. Du kan mærke, at dine fødder lige står på jorden, men du er her ikke. Hvis det virkelig er, så tænk mig at sove til at dø.